Kender I det, når ens yndlingssang kommer på radioen? Kender I så også det, når folk lige stopper op og kigger igennem butiksvinduet ved den butik, du arbejder ved? Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer jer nye episoder af kendte YouTubers, showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer. I dag der kigger vi lidt nærmere på Armins nye video med ting, man kan lave i et tog. Det kunne være, at man først og fremmest skulle finde ud af, hvordan dørene virker inde i toget. Jeg stod engang i op til flere minutter og ikke kunne finde ud af at åbne en af dem. Hvad fanden er der galt med den her pis? Undskyld mig, min gode herre. Du skal bare gøre sådan her. The fuck? Hav, hav, unge mand. Pas lige på sproget. Ja, undskyld mig, min gode herre. Jeg mente, altså noget tis, altså. Ej, jeg får noget fucking lorte pis. I videoen, der skal Armin til Sjælland. Så jeg håber, du har øvet dig på det sjællandske. Hvad så der? Velkommen tilbage til Danmark. Procentdelen af alle dem, der kommer for sent på arbejde i Sjælland, den må være virkelig høj, hvis alle skal snakke så langsomt. Nu er jeg godt nok ved at være fandme træt af dig, Paul. Når man så endelig når med toget til for eksempel arbejde, så skal man sørge for, at man ikke sidder sammen med en, der kan gøre en pinligt berørt. Når jeg for eksempel sidder med min far, så skal han altid sidde og lave ansigter af mig. Jeg er Christian, en lille nusa. Sørg også for, at når du placerer dig, at du ikke sætter dig i den dyre ende af toget. Det kom jeg engang til i England. Der stod, det var den dyre ende af toget med fede bogstaver lige på vinduet ved siden af mig. Undskyld mig, min gode herre, men har du købt billet til den her del af toget? Jeg kan godt lige have nogen, der så, hvorfor jeg sidder der, som om han forventer, at jeg ikke har råd til det. Men jeg vender mig om til vinduet og tænker, nå ja. Ja. Ja, det gør der jo også. Jamen, jeg tror bare, jeg flytter mig. Det var heldig, ham kontrolløren bare var en sød lille mand. Havde der været hen fra Mr. Beans ferie, så var jeg bare blevet kylet ud af toget med det samme. Nå, ikke mere mig. Nu må vi hellere komme videre med Armins video. Sorry, Armin, jeg skal nok skynde mig. Armin mener blandt andet, at man kan passe en plante i toget. Er det virkelig blevet så nemt at komme med i splay nu? Skal man bare passe en plante og en kaktus, ligesom Armin og Jens gør? Jeg tror heller ikke, det kræver den helt store kreativitet at komme med i splay mere. Altså, Armin må give Christine Slot finger for, at noget skal være sjovt i videoen. Nej, fuck, det var ikke det, jeg mente. Armin må række finger til Christine Slot. Det var det, jeg mente. Slet ikke noget seksuelt her. Jeg skal bare holde den kæft. Armin mener også, at man kan bygge en stol i toget. Jeg ved godt, du nævnte, at DSB har sponsoreret video, men siden du bygger en stol, er den så også sponsoreret af IKEA. Jamen, det vælter dig ind med penge fra højre og venstre, var Armin? Jamen, jeg gør slet ikke det her for pengene. Altså, fansene er alt for mig. Bullshit. Det var alt for denne gang, Banker Pia. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. I kan vise det ved at smide videoen et like. I kan dele den med en ven, og så kan I abonnere for flere videoer i fremtiden. I kan også følge mig på diverse sociale medier, som er Facebook, Instagram og Twitch. Og der hedder I Lorte Christian alle steder. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen næste onsdag klokken 4. Der var en, der vidste, at jeg lige præcis var færdig der. Jeg bliver holdt øje med.